Hej, velkommen til. Nyd indholdet, abonner og slå notifikationer til. Matthew vidste, at rejsen til Atacama-ørkenen ville blive en fysisk og mental udfordring. Projektet, han var en del af, var et af de mest ambitiøse på Eldridge-instituttet for astrofysik. Han havde brugt måneder på at finjustere beregninger, rette elektriske diagrammer og udveksle idéer med teoretiske forskere, men nu var tiden kommet til at gøre det hele håndgribeligt under en himmel, der virkede skræddersyet til solobservationer. Ørkenen tilbød præcis det, sensorerne krævede. En klar himmel, ingen fugtighed, ingen hastværk, hvor tiden syntes at strække sig ud i det uendelige. Det var den perfekte ramme for at fange solens lavfrekvente svingninger, og for at opnå det skulle han samle, kalibrere og betjene instrumenterne med millimeterpræcision. Der var ikke plads til fejl eller forstyrrelser. I de første par dage lykkedes det knap nok Matthew at sove ordentligt. Hans krop var ved at vende sig til de tørre, golde forhold, men hans sind forblev skarpt fokuseret. Hver komponent han installerede, hvert datapunkt han overvågede, bragte holdet tættere på videnskabelig succes. Selvom han var alene på den tekniske base, holdt han kontakt med forskerne gennem lejlighedsvise opkald. Internetsignalet var svagt, så tekstbeskeder blev den primære kommunikationskanal, især med hans kone Linda. Hun svarede med få ord. Nogle gange sendte han et billede af himlen, en kort kommentar om fremskridtene, en kærlig sætning, og hun svarede kun med en emoji, et fedt eller et OK skat. Han foretrak ikke at tolke det som kulde. Måske var hun træt. Måske havde hun en travl dag. Han tvang sig selv til at tænke, at alt var normalt, at folk ikke altid har lyst til at tale. Alligevel føltes noget indeni ham uroligt. I starten troede han det blot var hjemme. Senere begyndte han at bemærke en anden form for afstand. En dybere en. Linda havde altid været lidt reserveret med ord, men hun plejede at sende billeder af middage, hun lavede, planterne hun vandede, eller gåture med sin søster. Denne gang sendte hun intet, kun de tørre beskeder, som om hun svarede af pligt. Da han for fjerde gang nævnte, at han talte dagene, til han skulle hjem, og hvor meget han glædede sig til at se hende, svarede hun kun med et, nu må vi se, hvordan det går. Han genlæste sætningen flere gange og prøvede at forstå, om hun havde været sarkastisk, om det var en mærkelig måde at sige, at hun også savnede ham, eller om der lå noget skjult bag de ord. Med hver ny installation, han færdiggjorde i ørkenen, invaderede en mærkelig følelse ham. Det var som om han gjorde alting rigtigt der, professionelt upåklageligt, men fejlede på et andet område, han ikke helt kunne sætte fingeren på. Alligevel afsluttede han missionen med bravur. Dataene begyndte at blive registreret som forventet, og holdet fejrede det på afstand. Det var tid til at vende hjem. Han pakkede udstyret, lagde alt omhyggeligt i kasser, tjekkede hver en tjekliste, men i stilheden dominerede en anden tanke. Hvordan ville hjemkomsten blive? Da flyet landede i Boston, steg Matthew ud og bar sine tasker med en presserende fornemmelse, mens hans hjerte slog hurtigere for hvert skridt. 3 uger væk, og alt han ønskede, var at se Linda igen. Da han trådte ind i ankomsthallen, stod hun der ved siden af en søjle og klamrede sig til sin egen taske, som om hun forsøgte at gemme sig bag den. Hendes ansigt var nedslået, hendes øjne undgik hans. Han smilede, gik hen til hende og forsøgte at give hende et knus, men hun svarede med et hurtigt, følelsesløst kys. Hun spurgte, hvordan rejsen havde været, og Matthew fortalte entusiastisk om projektets succes. Hun lyttede, men uden at vise interesse, som om hvert af hans ord var fjern støj. Ingen gnist i hendes øjne, ingen gensynsglæde. Han bemærkede det, prøvede at ignorere det. I bilen var stilheden mellem dem akavet. Han forsøgte at starte samtaler, fortalte et par anekdoter om de chilenske teknikere, og hun lyttede bare, rodede med sin telefon og sagde, at hun havde hovedpine. Han tilbød at stoppe og købe noget til hende, men hun afslog. De ankom til huset. Han pakkede ud, tog et langt bad, spiste et hurtigt måltid og gik tidligt i seng, stadig i forsøget på at overbevise sig selv om, at denne kulde blot var resultatet af den fysiske afstand, at varmen ved at være sammen igen ville vende tilbage næste dag, at hun bare havde brug for tid.
Og så kom morgenen. Linda stod op, drak hurtigt sin kaffe og forlod huset med en bemærkning om, at hun skulle ordne nogle arbejdsrelaterede sager. Han tilbød at følge hende ud til bilen, men hun afviste og sagde, at hun allerede var sent på den. Matthew blev alene tilbage i køkkenet og kiggede på det stadig lune krus, hun havde efterladt på bordet. Det var som om hendes tilstedeværelse kun var forblevet i genstandene, i sporene af parfume i luften. En ubehagelig fornemmelse fyldte hans bryst, men der var ingen tid til at bearbejde den. 3 faste bank på døren, som om nogen havde et presserende behov for at blive hørt. Han krydsede stuen og drejede dørhåndtaget uden at ane, hvad der ventede ham på den anden side. Det var Sarah, naboen. Hendes øjne var røde, og hendes vejrtrækning var hurtig, som om hun havde holdt tårerne tilbage i lang tid. Han nåede knap at spørge, hvad der var sket. Hun trådte indenfor, lukkede døren bag sig og sagde direkte, "Du fortjener at vide, hvad de skjuler for dig." Hendes tone var ikke sladderryst. Det var dels smerte, den slags smerte, der tynger kroppen. Sarah holdt telefonen i hænderne. Skærmen var allerede åben i galleriet. Uden tøven fandt hun videoen og rakte den til Matthew. Optagelsen begyndte med, at hun stille gik ind i sit eget hus. Kameraet rystede en smule, som om hendes hænder allerede vidste, hvad de ville finde. Hun bevægede sig langsomt gennem stuen, forsigtige skridt, i et forsøg på ikke at lave larm. Hendes vejrtrækning var anspændt, hørbar. Da hun nærmede sig gangen, stod soveværelsesdøren let på klem. Hun skubbede den forsigtigt op, og der var scenen. Linda og Brandon, der lå i sengen, kun dækket af lavnet op til taljen. De lå, udvekslede kærtegn, uvidende om alt andet. Sarah stod stille i et par sekunder og filmede tavst, indtil et knirk fra gulvbrædderne afslørede hendes tilstedeværelse. Brandon vendte hovedet og stivnede. Linda spærrede øjnene op, trak hurtigt lagenet til sig og begyndte desperat at klæde sig på, snublende over sit eget tøj. Brandon forsøgte at sige noget, men hans stemme svigtede. Linda tog sin trøje på, greb sin taske og løb ud, skamfuld, og krydsede baghaven tilbage til sit eget hus, som om hun flygtede fra sit eget spejlbillede. Optagelsen sluttede der og efterlod kun lyden af Sarahs accelererede vejrtrækning. Hun forklarede, at hun havde haft mistanke i ugevis. Brandon havde ændret sine rutiner. Han opfandt møder, der ikke eksisterede, kom senere hjem og begyndte at gå rundt med sin telefon med skærmen nedad. Da Sarah sagde, at hun ville tilbringe 2 dage hos sin mor, følte hun, at det var det rigtige tidspunkt at afprøve sin mistanke. Hun lod som om hun rejste, men holdt sig skjult hos sin søster, som boede 2 gader væk. Hun ventede til sent på eftermiddagen og gik diskret ind i sit eget hus. Det hun så, bekræftede alt. De to sammen i hendes seng, som om det var det mest naturlige i verden. Sarah optog videoen. Siden da havde hun forsøgt at finde modet til at fortælle det til Matthew. Og nu hvor han var tilbage, vidste hun, at hun ikke kunne holde på det længere. Matthew så videoen til ende uden at sige et ord. Blikket stift, hænderne rystende. Det var ikke kun billedet af Linda med en anden mand. Det var det faktum, at hun havde gjort det, mens han var dedikeret til et stort projekt, mens han tilbragte dage uden søvn og tænkte på, hvor godt det ville være at komme hjem. Det var kontrasten. Han på den anden side af jorden troende på ægteskabets styrke, og hun i naboens soveværelse, i færd med at ødelægge alt, hvad de havde bygget op. Da videoen sluttede, sænkede Sarah blot telefonen og ventede. Hun undskyldte ikke for nogen. Hun blev bare stående og delte stilheden. Matthew trak vejret dybt. Han havde brug for at samle sine tanker. Han bad om lov, gik ind i soveværelset og låste sig inde i et par minutter. Han satte sig på sengekanten og følte, som om jorden forsvandt under ham. Hver af hendes handlinger i de seneste dage gav nu mening. Det kolde kys i lufthavnen, stilheden i bilen. Alt hang sammen. Han havde bare ikke set det. Da han kom tilbage til stuen, stod Sarah der stadig og respekterede hans tid. Han takkede hende, sagde, at han ikke vidste, hvad han skulle gøre, men var taknemmelig for, at hun havde fortalt ham det. Og hun svarede, at han ikke fortjente at leve i en løgn. Et par timer senere kom Linda hjem. Hun åbnede døren som normalt,
uvidende om, at Matthew allerede vidste alt. Han kiggede fast på hende, men uden at hæve stemmen. Spurgte, om der var noget, hun ville sige. Hun stivnede, forsøgte at spille overrasket, men det varede ikke længe. Hun indså, at han vidste det. Hun sænkede blikket, satte sig i sofaen og tilstod. Sagde, at hun havde indledt et forhold til Brandon på grund af ensomhed. At hun ikke vidste, hvordan hun skulle håndtere afstanden, at hun følte sig alene. Hun forsøgte at retfærdiggøre det, men ingen af hendes ord gav mening for Matthew. Han lyttede, som om han var bag glas, som om hun talte et andet sprog. Til sidst sagde hun, at hun vidste, at Sarah ville fortælle alt, og at det var derfor, hun havde været nedtrykt, siden han kom tilbage. Matthew gengældte ikke, anklagede ikke, sagde blot, at hvis hun virkelig skammede sig, burde hun gøre det rigtige. Linda greb en rygsæk, proppede noget tøj i den og gik med en bemærkning om, at hun ville bo hos en veninde. Og sådan blev huset fuldstændig tomt. Stilheden, der engang havde været mærkelig, gav nu mening. Det var afslutningens stilhed, stilheden fra en kærlighed, der brast, mens han var tusindvis af kilometer væk og troede, at han ved sin tilbagevenden ville finde det, han havde forladt. Men det han fandt, var noget andet. Noget, der ikke kunne repareres, noget, der ændrede alt for evigt. I dagene efter Lindas afrejse levede Matthew i en mærkelig form for stilhed. Det var ikke kun fraværet af hendes skridt i huset eller de korte samtaler sidst på dagen. Det var tomheden af visheder. Han vågnede usikker på, hvad han skulle tænke, om han skulle føle vrede eller bare udmattelse. Han undgik at røre ved hendes ting, men tegnene på hendes tilstedeværelse var stadig spredt rundt omkring. En hårbørste på badeværelset, en frakke på knagerækken i entréen, et krus i skabet med læbestift på kanten. Det var visuelle påmindelser om en person, der allerede havde valgt en anden vej selv, før hun rent faktisk var gået. I de første dage tilbragte han mere tid i haven, ordnede værktøj, reparerede ting, der ikke trængte til reparation, i et forsøg på at give form til den forvirring, han bare indeni. Sarah dukkede op ved døren 2 dage efter samtalen. Hun medbragte et fad lasagne og sagde, at hun tænkte, han måske ikke var i humør til at lave mad. Han tog imod det, ikke fordi han havde brug for maden, men fordi han havde brug for en form for menneskelig kontakt, der ikke var plettet. De sad ved bordet og spiste i stilhed i starten, men snart opstod emnet naturligt. De talte om utroskaben, om hvordan de havde det. Sarah fortalte, at mistanken begyndte, da Brandon begyndte at forlade huset oftere, altid med spinkle undskyldninger. En lørdag aften sagde han, at han skulle mødes med en ven fra studietiden. Da hun ringede for at høre, hvor han var, hørte hun musik i baggrunden og en kvindes latter. Hun reagerede ikke i øjeblikket, men noget indeni hende ændrede sig da. Matthew lyttede og genkendte sig selv i hendes ord. Han havde også forsøgt at retfærdiggøre Lindas kulde, hendes fjerne blik, hendes korte svar, tænkt at hun var træt, overbebyrdet med arbejde, aldrig overvejet, at hun gav sig hen til en anden mand. Sarah smilede trist og sagde, at det sværeste ikke var afslutningen på ægteskabet, men følelsen af at have været en idiot. De lå begge for første gang siden opdagelsen, en let latter, men ladet med smerte. Efter den dag begyndte hun at komme oftere forbi, medbragte kaffe, kommenterede en serie, hun havde set, spurgte, om han manglede noget fra butikken. Matthew gengældte ved at reparere en dør i hendes skab, ordne bruseren. Små gestus, men de skabte en ny rutine, en konstant tilstedeværelse, der fyldte de rum, der tidligere var optaget af stilhed. Med tiden ophørte besøgene med at være af nødvendighed og blev til et valg. De begyndte at gå ture sammen i kvarteret om aftenen. Nogle gange stoppede de for at sidde på en bænk og tale om livet. Under en af disse samtaler spurgte Sarah, om han var bange for at involvere sig igen. Han tænkte sig om, før han svarede og sagde, at mere end frygt følte han en tøven over for at stole på nogen, og hun var enig og sagde, at et såret hjerte bliver til en labyrint. De to forstod hinanden på det punkt. Ingen af dem ledte efter en ny romance, men de fandt noget uventet, trøst, en form for fred, der kom fra ærlighed. De vidste, hvor de kom fra, hvad de havde mistet, og måske netop derfor virkede enhver gestus mellem dem mere ærlig. Lidt efter lidt begyndte de at nærme sig hinanden naturligt. Et strejf på skulderen, en mere løssluppen latter, et længere blik.
Indtil en aften, efter en lang samtale om alt, hvad de havde gennemlevet, omfavnede Matthew hende. Hun trak sig ikke væk. De stod sådan et stykke tid, og i den omfavnelse mistede smerten sin plads. Det var ikke et planlagt øjeblik, ej heller en impulsiv, overilet handling. Det var en tavs beslutning mellem to hjerter, der var trætte af at bære vægten alene. I de følgende dage var rutinen allerede anderledes. De delte opgaver, meninger, tanker om fremtiden. De talte ikke længere om deres ekspartnere. Deres fokus var på den nye chance, livet havde placeret der, midt i ruinerne af to ægteskaber, der havde virket solide, men som havde haft sprækker i lang tid. Det var Sarah, der foreslog, at de skulle planlægge skilsmissen på samme dag. Hun sagde, at de på den måde kunne afslutte begge cykluser på én gang. Matthew fandt ideen symbolsk, næsten poetisk. De kontaktede deres advokater og planlagde møderne med få minutters mellemrum i den samme retsbygning i byen. På vej derhen talte de om, hvordan livet havde en mærkelig måde at undervise på. Ingen af dem havde forestillet sig at være der måneder forinden, men nu var de det. Og trods alt var de i fred. Bilen parkerede. De steg ud. Hver især gik ind i et separat rum, underskrev papirerne, og da de kom ud, var de ikke længere gift med nogen, men de var noget for hinanden, og det var i det øjeblik nok til at begynde på en frisk. Matthew forlod lokalet med konvolutten i hånden, der indeholdt en kopi af den nyligt underskrevne skilsmisse. Da han krydsede retsbygningens korridor, så han Sarah et par meter foran sig, hvor hun allerede ventede. Deres øjne mødtes i et langt, roligt øjeblik, som om de i den korte stilhed sagde alt, hvad der virkelig betød noget. Han gik hen imod hende og tog hendes hånd fast. Begge vidste, hvad den gestus betød. De havde efterladt sig ikke bare et ægteskab, men et liv bygget på løgne, misforståelser og udeladelser. Nu gik de derfra som frie individer, men ikke tomme. Da de gik ned ad trapperne ved indgangen, så de to velkendte ansigter i det fjerne. Linda og Brandon stod på den anden side af fortovet, hver med en konvolut i hånden. Deres ansigter anspændte, vægten af beslutningen afspejlet i deres holdning. Brandon lod som om han rodede med sin telefon, men kiggede diskret på Matthew. Linda holdt blikket rettet mod jorden og løftede det kun kort, da hun så Matthew flette sine fingre sammen med Sarahs. Chokket var øjeblikkeligt. Hendes ansigt blev hårdt, læberne strammedes, og hendes øjne skælvede, som om de ville udtrykke noget, men ikke kunne. Det var et blik fyldt med undertrykte ord. Han gengældte blikket uden vrede, blot med en form for kulde, der sårede mere end noget råb. Hun forsøgte at sige noget, men kunne ikke finde styrken eller modet. Hun vidste, hvad hun havde gjort, og nu så hun tydeligt, at konsekvenserne var uoprettelige. Brandon kiggede til siden og forsøgte at skjule sit ubehag. Måske havde han på et tidspunkt troet, at hans forhold til Linda ville føre til noget mere end affæren. Men der, stående ved siden af hende med dokumenterne fra et afsluttet ægteskab i hænderne, og uden nogen form for kærlig gestus mellem dem, virkede alt latterligt. Brandon holdt ikke Lindas hånd. Hun holdt til gengæld armene over kors og sin krop lidt adskilt fra hans. De lignede ikke et par. De lignede to mennesker fanget i den samme skyld, den samme skam. Og at se Matthew og Sarah forlade stedet, som om de bar på et nyt åndedrag, fik dem til at føle sig endnu mindre i deres eget spejlbillede. Da Matthew og Sarah krydsede gaden, passerede de dem uden at sige et ord. Men scenen sagde alt. De behøvede ikke at provokere, pege fingre eller anklage. Deres blotte tilstedeværelse sammen, hånd i hånd, mens de gik derfra med værdighed og uden byrder, var det hårdeste budskab, Linda kunne modtage. Hun havde ødelagt ægteskabet med sine egne valg, og nu så hun sin eksmand gå videre med den kvinde, hun havde bedraget. Verden drejer rundt, og nogle gange drejer den hurtigt. Linda mærkede sit bryst snøre sig sammen, som om noget var blevet revet i stykker for sent. Hun forsøgte at kalde på Matthew, men hendes stemme ville ikke komme ud. Hun ville løbe efter ham, men hendes fødder var klistret til jorden. Den tid, hun havde til at rette op på tingene, var forpasset, og nu var der kun tilbage at bevidne det, hun selv havde forårsaget. På vej til bilen klemte Matthew Sarahs hånd lidt fastere.
Hun kiggede på ham med et halvt smil og sagde med lav stemme, at det føltes som afslutningen på en tung cyklus. Han svarede, at ja, men det var ikke kun en afslutning. Det var også begyndelsen på noget anderledes. De behøvede ikke at skynde sig eller tvinge noget igennem. Det, de havde nu, var noget, der var født uden løfter, men med sandheder, og det var nok. Samme dag vendte Linda tilbage til venindens hus, hvor hun boede. Hun satte sig på sengen, smed papirerne på kommoden og stirrede tomt op i loftet. Minder begyndte at invadere hendes sind som en film, hun ikke kunne sætte på pause. Hun tænkte på, da Matthew friede til hende, hvordan han tog sig af de mindste dagligdags ting. Hvor mange gange han havde ventet vågen bare for at spørge, hvordan hendes arbejdsdag havde været. Hun tænkte på de beskeder, han sendte fra ørkenen, dem hun aldrig engang svarede på. Hun følte skam. Hun følte fortrydelse. Men frem for alt følte hun, at hun havde mistet noget, hun aldrig kunne få tilbage. Hun forsøgte at skrive en besked, men slettede den, før hun sendte den. Hun vidste allerede, at et hvert forsøg på at vende tilbage ikke ville blive modtaget. Brandon vendte derimod tilbage til sin lejede lejlighed. Han satte sig i sofaen, tændte for fjernsynet og zappede gennem kanalerne, uden rigtigt at se noget. Et øjeblik åbnede han sin telefon og overvejede at ringe til Sarah, måske for at undskylde, men han vidste, at Sarah ikke længere var tilgængelig. Den dør var lukket den dag, han åbnede sin egen for at være utro. Den tomhed, han følte, var anderledes end Lindas. Hans var mere kynisk, som en, der vidste, at han havde satset højt og tabt alt, men stoltheden forhindrede ham i at indrømme det højt. Han blev der, alene med lyden fra fjernsynet, der fyldte den stilhed, han ikke vidste, hvordan han skulle håndtere. På den anden side af byen besluttede Matthew og Sarah at tilbringe resten af dagen sammen. De tog på en café, talte om planer, lå af dumme ting, delte gamle historier, de aldrig havde fortalt hinanden. Det var som om livet gav dem en ren, frisk start, uden vægt, uden tvungne løfter, men fuld af muligheder. Hver gestus mellem dem bar på noget, de begge havde glemt eksisterede, respekt. Og efter alt, hvad de havde gennemlevet, lærte de, at fundamentet for alt varigt begynder der. De vidste, at intet kunne slette fortiden, men de vidste også, at smerten kan skabe plads til noget nyt, så længe man har modet til at bevæge sig fremad uden at se sig tilbage. Og det var præcis, hvad de gjorde, sammen, hånd i hånd, ikke som hævn, ikke som en reaktion, men som et bevidst valg. Valget om at begynde på en frisk med den, der havde set ens værste sider og alligevel var blevet. Det var den største lektion af dem alle. Nogle gange knuser livet dig i 1000 stykker, kun for at vise dig, hvem der besidder tålmodigheden til stille og roligt at samle hver eneste del igen, uden at forlange noget til gengæld. Og den person, når vedkommende endelig viser sig, er mere værd end alt det, du mistede undervejs. Tak fordi du så med. Hvis du kunne lide, hvad du så glem ikke at abonnere på kanalen og slå notifikationer til, så du ikke går glip af noget nyt. Vi ses næste gang.